I eksempel 235 bliver et lineært ligningssystem på matrixform omskrevet til standardparameterform. Udover det så understreges det, at rangen af ligningssystemet, både koefficientmatricen A og totalmatricen, som jo er det hele, er 2, og at der er en fri parameter, og det kommer vi blandt andet til at se ned i standardparameterformen. Jeg vil udnytte eksemplet til at illustrere, hvordan man omskriver et ligningssystem på matrixform til standardparameterform. Og vi husker på, at søjlerne x1, x2 og x3 er som angivet her. Der står altså med andre ord, at x1 det er lig med minus 2. Vi har også, at x3 er lig med 5. Og så kan vi lige spørge os selv, hvorhen er x2 blevet af? x2 er simpelthen bare lig med sig selv, altså x2. Og det, der sker, når vi laver det om til standardparameterform, det er, at den fri parameter, altså x2, laver vi simpelthen et navneskift på, og i det her tilfælde kalder vi den for t. Og det, som der altid er det tricky, når man laver standardparameterform, det er lige at holde styr på alle de her koefficienter. Så derfor har jeg også skrevet det op lidt spøjst herover, fordi det giver mig mulighed for lige at indramme, at minus 2 og 5, og så skal der jo være et 0 her. Det er lige præcis den vektor, der ryger ned her. Og foran x2, den frie parameter, som vi jo så vælger at omdøbe til t, der skal selvfølgelig være et 0. Og der skal være et 1-tal der, og der skal være et 0 her. Og det er jo præcis det, som der ryger ned her med navneskiftet t.